så jeg skulle lige at ligge 10 minutter nu. Slap af, jeg bliver altså helt rundtosset, fordi så mange gange, jeg skal ind og ud af døren. Jeg har været lige 2 gange, og jeg har låst min cykel op og ned 4 gange. Og hver ene uge, jeg bliver altså helt rundtosset. Hvad er det så? Så er der varmt også, så både varmt herinde og også udenfor. Så vi skal bare hente det der tøj. Så jeg ligger og koger varme herinde resten af dagen. Stiger til 29 grader, ligesom alle de andre 100 dage. Så skal jeg bare hente tøjet. Så det er vigtigt. Ellers jeg kan ikke bo. Jeg kan altså ikke rigtig klare mig alene. Jeg kan ikke få vasket og hente mad og sådan. Så derfor er jeg nødt til, når jeg er ude og får et eller andet med hjem. Jeg kan ikke bare cykle til Lidl efter cola. Jeg skal nødt til at tage noget. Ja, når nu er der, nu skal jeg tage noget med hjem. Jeg bruger måske ikke lige, skal bruge nu. Altså, jeg købte 2 hårshampoo og sådan ting. Og brød og pålæg. Ting jeg ikke så lige måske skal bruge lige i dag, men noget jeg skal bruge. For at google og toiletpapir, alt sådan noget. Jeg kan tage sådan noget med hjem hele tiden, jo. Så jeg skal lige have fyldt lidt op, når jeg får betalt mine regninger 1. september, skal jeg lige have fyldt lidt op med køkkenrulle, toiletpapir, hårshampoo og barberblade og sådan noget. Så lad os nu få hentet det tøj. Husk min punkt. Briller. Solen kommer nu, det betyder at temperaturen stiger og stiger fra 25 op til 30 lidt.